Vi står foran Gaddafis udbrændte hjem. Indenfor der er der stadigvæk sodsværtet, og det ryger stadigvæk lidt, men man er i stand til at gå derind. Lige derinde der er den store stue. Det er et kæmpemæssigt rum med flere store sofagrupper, store runde borde med sofaer rundt omkring, store spiseborde med stole rundt omkring. Og der ligger alle mulige sjove ting derinde. Han har haft et bibliotek derinde med store bøger, og der ligger magasiner på bordet. Blandt andet ved vi nu, at Gaddafi har læst modemagasiner. Det ligger på bordet derinde. Der lå aviser med ham selv på forsiden. Der lå også en videofilm, han åbenbart godt kunne lide at se Alice Cooper. Den lå her derinde. Plus at der lå blandt mange andre ting. Når der er fotografier af ham selv. Blandt andet det her fotografi med ham og et barn. Jeg ved ikke lige umiddelbart, hvem barnet er. Og her ser vi ham også igen i en heroisk rolle. Så man måske kan se, at billederne er sortsværtet. Man kan også se det på mine fingre. Alting er sortsværtet derinde. Der er andre interessante ting, vi fandt inde i den afsvedede Gaddafi-stue. De tilhørende rum er blandt andet den her kæmpe Gaddafi-ramse, som Gaddafi åbenbart har. Jeg ved ikke, hvad han har lavet. Ja, lidt mere interessante ting har vi også fundet. Nogle meget fine eksemplarer af Koranen. Blandt andet denne her. Meget, meget fine. Nu vil jeg ikke røre med på mine sortvide fingre, men det er en meget, meget fin udgave af Koranen. Ja, Koranen er fine skulpturer som denne her. Vi har fundet sølv- og guldfade. Det er jo ikke til at sige, om det er ægte, men det er der noget, der tyder på. Vi fandt også for eksempel tallerkener med guldkant, sølvtøj og mange andre ting. Meget, meget fine. Vi har også fundet et familiealbum, hvor Gaddafi har gemt alle billederne af sig selv, eller mange billeder af sig selv, som vi fandt inde i hans afsvedede stue. Det her er en anden afdeling af Gaddafis hus. Det blev bombet i 1986 af amerikanerne som hævn for, at Gaddafi havde været med. Gaddafi havde været med til et terrorangreb mod diskotek i Berlin, hvor nogle amerikanske soldater blev dræbt. Så hævnede amerikanerne sig ved at bombe denne her del af Gaddafis hjem, hvilket gjorde, at Gaddafi sidenhen lavede et form for museum med nogle af de raketter, der blev anvendt ved angrebet. De skud, vi kan høre i baggrunden, det er libyere, som skyder op i luften, fordi de fejrer sejren. Det er ikke fordi, der længere er kampe i det her område.